Når vi så kigger på oral, altså tabletbehandling versus injektionsbehandling, det er jo også et emne, som deler vandene rigtig meget. Fordi hvorfor kan vi ikke lige så godt bare give patienterne tabletbehandling, i stedet for at give dem alle de her injektioner? Husk på, man skal altid starte op med injektionsbehandling, uanset hvad. Så kan man altid overveje, om man kan fortsætte på oral behandling, hvis det har en virkning. Hvis vi kigger på, det er også fra ugeskrift for læger på den her graf, det er den lyserblå, det er oral behandling, det er steget voldsomt siden 2014. Der er altså flere og flere patienter, der får oral behandling, og på samme tid er antallet af injektioner faldet. Antallet af injektioner kan vi altså ikke regne med, fordi flere og flere køber deres injektioner i udlandet, og det vil sige, så det her det er jo beregnet på, hvem der går ned og indløser en recept. Så der er jo nogle mørketal på det her område, som vi kan klare over. Så jeg tror ikke, man skal regne med den her graf her på injektionerne, men man kan i hvert fald godt sige, at antallet af orale udskrivelser af recepter er steget voldsomt. Og er oral behandling så ligeværdig med injektionsbehandling? Det står faktisk nogle steder, at oral behandling er ligeværdig med injektionsbehandling. Men hvis man spørger eksperterne ude i verden, så kunne man gå til Cochrane, som faktisk har lavet et kæmpestort metastudie i 2018 og undersøgt de forskellige studier, der er lavet på det her område. De har simpelthen kigget på alle de her studier, og så har de set, jamen, hvad viser de her studier? Og det, de når frem til, det er, at der er meget lav evidens for, at oral behandling er lige så sikkert at bruge som intramuskulær behandling. Altså sikkert, ikke sikkert med, at det er farligt, men sikkert med, at det behandler patientens symptomer effektivt. Og faktisk så siger de også, at de studier, der er lavet, er ikke særlig gode, for at sige det pænt. Der skal bedre randomisering, den måde man udvælger patienterne på. Der skal være bedre blinding-procedurer. Det er baseret på meget lavt antal af deltagere, så man skal have meget større studier med mange flere deltagere, og man skal have en bedre rapportering. Og dem, de også siger, det er, at fremtidige studier, de skal altså også måle på meget mere vigtige outcomes, altså sådan noget som kliniske tegn og symptomer. Det eneste, man har kigget på, eller det man primært har kigget på, det er, stiger B12-niveauerne, når man begynder at behandle med oral behandling. Og surprise, surprise, det gør det. Det er forventeligt. Det selvfølgelig stiger det, når man får oral behandling, ligesom det stiger, når man får injektionsbehandling. Så man bliver nødt til at kigge på de kliniske tegn og symptomer, og man bliver nødt til at kigge på patienternes livskvalitet og de socioøkonomiske effekter. Så det mangler. Så ifølge det her meta-review, der er der altså lav evidens for, at oral behandling er ligeværdig med injektionsbehandling. Og B12 Research Institute i Holland, som har behandlet mere end 5.000 patienter, de siger det samme. De har simpelthen lavet sådan en caution note, vær opmærksom på, at anvendelse af oral behandling, det er altså ikke lige så effektivt som injektionsbehandling, når man kigger på symptomerne. Det er lige så effektivt til at normalisere B12-niveauerne, men det er jo ikke det, der er den primære. Det er ikke det, der er det primære i behandlingen. Så svaret på det her spørgsmål, det er, ja, det er ligeværdigt med injektionsbehandling til at normalisere B12-markørerne i blodet. Så er det fremragende, men det er ikke ligeværdigt. Der er ikke evidens for, at oral behandling er ligeværdigt med injektionsbehandling til behandling af B12-relaterede symptomer og til heling af neurologiske skader. Det var det om injektioner. Så får vi rigtig tit spørgsmål, jamen kan vi ikke bare tage nogle andre B12-tilskud? Kan vi ikke tage nogle sugetabletter? Kan vi ikke tage spray? Kan vi ikke tage plaster? Og det vi har skrevet en udskrift for læger, det er, at det er der lavet nogle studier på, men desværre så sublingual, det er sugetabletter, nasal, det er næsespray. Der er præparater tilgængelige, men der er ikke vist overbevisende fordel ved at bruge de her administrationsformer. Ikke på symptomerne igen. Det får igen B12-niveauerne til at stige, men effekten på de kliniske symptomer er begrænset. Og det samme står der egentlig her i det her brief overview. Så man skal altså være opmærksom på, at det ikke nødvendigvis sikkert, at det er effektivt nok. Hvis det virker på symptomerne, fint, så er det jo godt for den enkelte, men man kan bare ikke regne med, at det nødvendigvis virker. Heller ikke, selvom man tager 10 sugetabletter om dagen. Så hvilket kosttilskud er så de bedste? Det får vi også tit. Det spørgsmål får vi tit. Og nu kommer jeg lige med et flabet svar igen. Det er dem, der virker på dine symptomer. Det er umuligt at sige, hvilket kosttilskud, der er de bedste. Fordi det, man også skal være opmærksom på, det er, at når man tager de her højdosis kosttilskud, for eksempel sugetabletter, så får det B12-niveauerne til at stige, men det har ikke nødvendigvis en klinisk effekt. Og du skal også vide, at man ved altså ikke nødvendigvis, hvad man får med de orale B12-tilskud. Altså de her sugetabletter for eksempel, eller spray, eller hvad det er. Vi ved ikke, hvordan kvaliteten er.
Og der er altså eksempler på, at for eksempel Julian Owen, som er stifter af det her Club 12, han havde nogle eksempler, hvor de havde undersøgt nogle af de her forskellige kosttilskud. Og nogle af dem, de indeholdt altså overhovedet ikke B12. Der var ingen B12 i. Andre indeholdt fine doser B12. Nogle havde en nedsat dosis, så vi ved altså ikke, hvad det er, vi får ved de her orale B12-tilskud. Og igen, det er registreret som kosttilskud. Der er ikke de samme kvalitetskontrolkrav, så det er en jungle at finde ud af, hvad der virker. Ja, jeg ser, at den er 48. Jeg håber, vi kan nå det. Så vær forsigtig, når I bevæger jer ud på det her marked, og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, der er det bedste, fordi jeg ved det ikke selv. Man skal bare se sig for. Og der bliver lavet rigtig meget marketing på det her område, som heller ikke nødvendigvis det er i hvert fald ikke evidensbaseret på nogen måder. Hvordan vurderer man så, om behandlingen virker? Igen fra ugeskrift for læger, og det her, det er altså også, det er noget viden, vi har undervist i på lægedage de sidste 5 år i hvert fald, at vi kan ikke bruge blodprøverne til noget som helst i forhold til at vurdere, om behandlingen har effekt. Vi skal stoppe med at monitorere biokemisk. Det er ikke indiceret. Vi skal ikke måle plasma B12, hverken under boostbehandling eller under vedligeholdelsesbehandling, for den vil være høj. Også når patienten har behov for den næste injektion. Så patienterne kan være meget symptomatiske, selvom at plasma B12 er høj. Så det er slet ikke det samme, som at vi kan måle på en patient med jernmangel. Der kan vi måle ferritin, og vi kan måle transferinmætning, eller vi kan måle folatniveau, eller vi kan måle D-vitamin og se, om patienten er kommet op i niveau. Det kan vi ikke med B12-vitaminmålingerne, desværre. Så den eneste grund til, der kan være til at måle B12, efter man har opstartet behandling, det er alene indiceret, hvis det er en patient, der er sat i oral B12-behandling. Og hvis man vil teste compliance, det vil sige, om patienten tager sin medicin. Det kan være en ældre borger på et plejehjem, som måske er dement og ikke får taget sin orale behandling. Så vil man kunne se det i B12-blodprøverne. Så der vil det være, der kunne det være indiceret at måle B12 i de her tilfælde. Så stop med at tage de her B12-blodprøverne. B12-behandlingen er startet op. Vi kan spare rigtig mange penge ved at gøre det her, og meget tid, også ude i laboratorierne. Det giver ingen mening, for I får B12-værdier, der er høje. Og det er også beskrevet her i den her rigtig fine information fra Region Syddanmark. Der står hernede, monitorering af behandling med B12-vitamin bør om muligt ske ved at følge klinikken. Monitorering betyder monitorering, altså overvågning af behandling. Virker behandlingen eller ej, der skal man følge klinikken. Selvfølgelig, hvis patienten har anemi, så skal man tage de her hæmatologiske analyser, altså hemoglobin og måske erytros, altså de røde blodlegemer osv. Dem kan man selvfølgelig holde øje med, at patienten ikke har blodmangel længere, hvis patienten har det. Og der står her i undtagelsestilfælde kun med B12-analysen. Det kunne være den her ældre patient, hvor man skal tjekke, om patienten tager sin orale eller sine tabletter. Og man bør ikke monitorere behandling med B12-vitamin ved hjælp af MMA-analysen. MMA vil være normalt, selvom patienten har en B12-vitaminmangel og en behandlingskrævende B12-vitaminmangel. Så den kan man heller ikke bruge. Og det er en meget dyr analyse, den her B12, eller MMA-analysen er meget, meget dyrere. Den er væsentligt dyrere end total B12-analysen. Den er omstændig i laboratoriet, den tager lang tid. Det er nogle omstændige analysemetoder. Så vi kan ikke bruge biomarkørerne til at monitorere behandlingen. Effektiviteten skal vurderes alene ud fra det kliniske billede, og de symptomer, der skal behandles. Jeg ved godt, jeg har sagt det mange gange før, men det er ikke blodprøveniveauerne. Vi skal se på patienten, hvordan patienten har det.